Hej så. Godt at se dig, Karoline. Vi har fulgt dine resultater inden fra forbundets side af, og vi er faktisk kommet frem til, at vi synes, du skal udtages til landsholdet her til EM indendørs atletik i Madrid om 2 måneder til 200-meter-distancen. Er det rigtigt? Var det fedt? Det vil jeg sindssygt gerne. Det er vi glade for. Så du ved, hvad du skal lave nu. Der skal trænes hårdt. Yes, jeg skal gøre mit bedste. Tusind tak. Det ser vi frem til. Jeg forestiller os, at vi mødes næste mandag i Sparta på Østerbro og kører. Vi har landsholdssamling for resten, så kan komme ind og møde de andre atleter, inden vi drager afsted her midt i januar. Det lyder super fedt. Jeg er frisk. Skriver du en gang i ugen sådan med nærmere information, eller hvordan? Jeg kontakter dig lige. Det er mandag kl. 5, men jeg ringer dig selvfølgelig lige og afsætter tid og sted, hvis du skal samles op et sted. Så, men ellers mandag kl. 5 ind på Østerbro, så ses vi der. Perfekt, super. Det er godt at se dig. God træning. Tusind tak. Hej mor. Jeg vil gerne have mig med. Det var super fedt. Men jeg er på vej hjem nu, og så er jeg hjemme om 20 minutter. Yes, vi ses. Hey mor, jeg tager ud og løber. Vi ses om en time. Nu. Og jeg lægger ned igen. 1, 2, nu. Det tager jeg. 1, 2, 3, nu. When your legs don't work like they used to before, and I can't sweep you off of your feet, will your mouth still remember the taste of my love? Will your eyes still smile from your cheek? Darling, I will be loving you till we're 70. And baby, my heart could still fall as hard at 23. And I'm thinking
thinking about